Nej, det er for børn. Godmorgen og velkommen til SU-nyhederne. Klokken 8, og her er vores overskrifter. Og nu til Hanimændenes værksted, hvor vi stiller om til Jeppe Jeppesen. Her står jeg så med min sætterlist fra Hanimændene, og jeg er så venlig at svare på det. Hvordan har I lavet i dag, og hvordan skal I arbejde frem? Vi er ved at være paller ind, og så har vi været over i musik og øvet os på vores sang, som vi skal synge med Frederik. Så har vi ellers bare sat scenen op og hjulpet lysfolk. Hvordan har I fremstillet som små sangfugle, når I skal forestille at være handicap? Det er bare en glædelig bonus, vi har fået, vil jeg sige. I hvert fald vores forsanger Trapse, han gør det godt, det gør han. Han er glad for det. Har I det med at have tegnet som det? Det er egentlig fint nok. Han er ikke så meget mand, vil jeg sige, men det skal jeg nok få lært det. Jeg forventer jer at se jer til. Som I er som danser måske har lært jer et eller andet rytmisk. Ja, vi har lært det. Den kommer jeg til at se på. Det kommer så vores manager der. Meget seriøst. Jeg søger det. Vi hørte noget om nogle skader. Er det rigtigt? Er det rigtigt, eller er det bare tanken, der er lidt nej? Det var tanken, der skulle lige køre sin paller. Var det en anden, der kom ned over hans lillefinger der. Så den knækkede altså. Så der var han lige udkrævet lidt i 12-10 minutter. Lige pladsen på sovet. Men det er fint nok nu, altså. Han er fint for faktisk, kan se. Fint. Vi siger tak til Emil Sætterbist her fra Israel. Og nu til gossip. Ja, jeg får hermed bekræftet i min øresnald, at det er Sara Nyborg, vi har på billederne. Velkommen til SU Gossip, hvor vi skal fortælle lidt, hvad der sker rundt på skolen. Hemmelighederne. Og en stor hemmelighed, det er om Leif, som næste år han siger op som forstander. For han vil hellere arbejde i en børnehave, fordi de er åbenbart mere modne end de elever, der er her på SU-skole. Og så videre, så er det til Frank, som næste år vi også må sige farvel til. For han skal på plejehjem. Han er blevet en gammel trold, ham, Frank. Så må vi desværre også sige farvel til. Nogle andre rygter, der sker her rundt omkring, det er om Katrine Pedersen, også kaldt Katrine Mis, og Frederik Dysted. De er blevet set meget sammen, og der er rygter om, de måske har kysset. Men man ved det ikke helt endnu. Så er der også mere om Frederik Dysted, fordi han har jo fået øreringe, og Grænslev er så inspireret af Frederik Dysted. Han også vil have øreringe. Så de små overvejer for øreringe, og det kan være, at det bliver et trend her på SU måske. Vi får se. Thor, som er begyndt at gå meget sammen med Christian Antonius, er begyndt at træne 1 time om ugen, bare for at opnå at blive lige så bred som Christian Antonius inden året om. Derefter vil han begynde at gå lige så meget i sol som Christian, og måske endda komme til at ligne ham. Vi får se. Så det bliver interessant. En lumsken, det er om Jonas Kirkegaard. Han har kysset med den forkerte tvilling. Han blev set at kysse med Lotte, og han fandt først ud af det, da han var færdig med at kysse med hende. Mette og Lotte er oppe af skændes, og er ikke blevet set siden. Jonas er inde på sit værelse, låst dør. Desværre. Nu stiller vi om til en af skuespillerne, Christian Schmidt. Frederik Høj står klar med selveste Christian Schmidt. Goddag Christian. Hvad har I skuespillere lavet i løbet af i dag? Vi har siddet og øvet derinde, hvor vi så skal lære nu at køre uden manuskript. Ja, hvad skal I lave resten af dagen så? Vi skal som sagt øve uden manuskript fra nu af, så skal vi have øvet hende, der skal sidde og fortælle os, hvad vi skal sige, hvis man glemmer sit gøjl. Og ja. Er det sjovt at sidde og lade replikker? Nej, det er det godt nok ikke. Man skal bare sidde og vente på, at de andre de engang bliver færdige, så nej. Har du tidligere erfaring som skuespiller? Ja, i folkeskolen der har jeg spillet borgmester, der spillet sådan noget.
Kasper, Jesper, Jonathan. Det der røverne i Kardemommaby. Og så har vi spillet sådan et skuespil med en lille spøgelse, hvor jeg var sådan en lille far. Okay. Det var bare godt. Det lyder godt. Kan du genkende dig selv i din rolle som spansk charmeur? Nej, ikke sådan rigtigt. Ikke umiddelbart. Nej, okay. Hvordan er moralen blandt jer skuespillere? Er der sådan generelt god stemning derinde? Jamen, det er godt nok det, fordi mig og Søren Bak, vi sidder og hygger, så længe han ikke tøffer med det, så det er yes. Ja, okay. Det er godt. Hvordan finder du egentlig tid til at træne en fin krop med det musical? Det er let nok, fordi så har vi jo nogle fritimer, så jeg skal ned og træne med Bynger og Niklas her senere. Nå, det lyder godt. Tak skal du have, Christian. Og tak til dig. Nu stiller vi om til vejret med selveste Frederik Høj. Velkommen til vejrudsigten. Her på starten af dagen, der bliver det meget solrigt, og fuglene de synger, og det er dejligt, men så senere, så begynder det altså at regne. Det var en våd omgang. Vi stiller om til Morten Søgaard, som står klar med sporten. Ja, vi er jo nogen, som træner hver dag og synes, vi spiser sådan nogenlunde sundt, men som ikke rigtig kan se nogen resultater i det. Så derfor har vi opsøgt trænings- og sundhedsguruen Søren Bak for at høre, om han ikke lige kan give os nogle gode tips og tips til at få en bedre træning, som giver nogle bedre resultater. Goddag, Søren. Hvad er du i gang i der? Jeg træner lige lidt biceps. Okay. Kan du forklare lidt, hvad er biceps? Biceps, det er den muskel, der sidder lige her. Og den træner du ved at tage en masse kilo, ligesom jeg gør. Og så sidder du på ellers bare og løfter. så enkelt er det. Det ser godt nok ikke det er det sgu også. Hvor mange kilo er der på der? Jeg tror, vi er oppe på den her en 50 stykker. Er der 50 kilo på der? Ja, det ser godt nok også voldsomt ud. Ja, det er det også. Nu er du jo en stor dreng, Søren. Ja, hvordan har du det give os nogle gode tips og nogle gode fifs til, hvordan vi kan blive ligesom dig, lige så stor, bred og stærk? Der er sgu ikke så meget andet end at sige, gør ligesom mig. Bare vær ligesom mig. Så. Kan du ikke lige prøve at uddybe, hvordan det er? Hvordan træner du? Jamen, hvad spiser du? Jeg er jo bare en fantastisk person, og gør jo bare alting rigtigt, så der er sgu ikke så meget, i det ellers. Det er bare godt ligesom mig. Det giver også gode resultater med pigerne, kan vi se ved Annemette der. Ja. Hun er jo, det er jo dem her, der lukker damer til. Ja, det kan vi godt se. Ja, det Men Søren, skal vi ikke gå ned i bøfkælderen og så lige få set nogle øvelser, som kan gøre os lige så store og stærke som dig? Jo, helt sikkert. Det synes jeg, det giver i hvert fald godt forsøg. Det lyder godt. Den er ikke begyndt endnu. Hvor mange kilo er der på nu, Søren? Det er bare 100 kilo på her. 100 kilo, eller hvad? Ja, okay. Det er godt. Det ser godt ud, Søren. Gør du det her hver dag, eller hvad? Ja, det gør jeg. I ned og løften på 100 kilo. I stille og roligt. Og tak til dig, Morten. Til sidst skal vi lige have dagens middagsmenu. Det er kylling med bagekartofler. Og fortsat god tirsdag. Vi ses i morgen på SU Nyhederne.